løfte. Ja, jeg forstår ikke, du lige siger et eller andet. Ja, lige wow. Ja. Sæt ham på plads. Du er der trods alt med. Ja. Du skal gøre noget til det. Om det ikke morgen, så gør han. Har du nemlig i gaffel igen? De der pisser der. De er godt nok skarpe. Det er nogle små spids nu. Det er pisse op for han lige. Nej, du skal fandme ikke lige mig. Du skal slappe af. Det kan jeg forstå. Hvorfor bliver dyr, der han sprøjt? Men det er så Charlie, det er jo ikke nemt, vel? Er det det, jeg må kalde det? Charlie er fuldstændig uanfægtet, at han bliver bidt i benet lige nu. Ja, det bliver ikke godt. Nej. Jamen, han gør. Hold kæft, jeg har lige utræt. Nu går du. Nej, det er ikke sådan, det er faktisk, Ja, det tror jeg, det vil man gerne praktisere.